du en højtaler til din smartphone eller tablet, og bruger du den udendørs? Er du helt sikker på, at den også kan tåle det? I mange tilfælde så er svaret muligvis, at det ved du ikke, eller det kan den nok ikke, men det går meget godt. Men der findes faktisk produkter på markedet, der er skabt til at blive brugt udendørs og på farten. UE Roll fra Ultimadias er et af produkterne, som angiveligvis skulle kunne tåle både at blive tabt, smidt i vand, at være i støvstorm og være på stranden og ja, stort til hvad som helst. Passer det? Det ved vi ikke nu, men vi har tænkt os at afprøve det. Det første man kan sige, det er, at jeg tænder musikken på den. Musikken er faktisk helt udmærket. Taget højtalernes størrelse i betragtning, så leverer den ganske udmærket lyd og en super nem betjening på volume up og volume down på forsiden. Så kan den gøres fast på hvad som helst med de her elastikker. Og ja, kan den så også rent faktisk tåle vand, fordi det ved vi ikke. Men lige herover, der har jeg en spand vand, og jeg har tænkt mig at prøve at droppe den her ned i vandet, mens den kører. Så er det sandhedens time. UE Boom. Og spand med vand. Nu skal vi være sikre på, at der er lyd på. Og jeg kan faktisk høre musikken igennem vandet. Lidt imponerende. Vi prøver igen, ikke? Uden problemer, UE Boom klarer lidt en spand med vand. Men hvad med et fald? De lover, at den kan blive tabt og stadig overleve. Nu er der flisegulv her, og UE Boom. Tja, den bliver holdt i øjeblikket sådan cirka i hoftehøjde på mig. Og jamen lad os se. Det gik imponerende godt. UE Boom er en ret solid lille højtaler. Det ser ud til, at Ultimadias holder mine lover. UE Roll leverer god musik, den tåler at blive tabt, den tåler at blive smidt i vand, og den spiller ufortrødent videre. Smut ind på techtest.dk og læs hele vores anmeldelse af dette ganske udmærket produkt.